Jeg forstår alvoren af det, men jeg forstår ikke, hvor meget vores liv egentlig kommer til at ændre sig. Vi er nødt til at vide, hvad det har af konsekvenser for sådan en by som Vejle, at vandet stiger. Det kommer til at rykke ved vores liv, det kommer til at rykke ved den jord, vi går på, den luft, vi indånder, det vand, der kommer ned i hovedet på os. Alting bliver forandret. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt, at noget så svært at begribe som stigende havvand, at vi også er i stand til måske at give det et rum i kunsten. Jeg arbejder generelt meget i min praksis med, hvordan vi forholder os til, at landskabet er konstant i forandring. Jeg har lavet værket Skurestriber og randzoner i forbindelse med Vejles arbejde med stormflodsstrategi. Og mit værk forsøger at få folk til at ændre deres forhold lidt til vandet. I bund og grund handler det jo om, at det er enormt svært for folk at forstå, hvad stormflod og hvad klimaforandringer de egentlig gør. Det ligger så langt ude i fremtiden for dem, og måske også så langt fra deres næsetip. Så hvordan er det, man kommunikerer det her på en måde, så både lav, høj, tyk, tynd har en eller anden måde og nemmere ved at forstå det. For Vejle Kommune har vi skulle designe en installation, der har skulle virke som et fikspunkt for en længerevarende kampagne, som var rettet mod borgerne i Vejle i forhold til at gøre problematikken omkring stormflod relevant, altså formidle den til borgerne på mange forskellige måder. Og det blev blandt andet gjort gennem den her installation, men også igennem et kunstprojekt. Så installationen består af nogle blå kasser, der står ligesom Lego-klodser og bygger sig op i forskellige højder med forskellige mellemrum. På kasserne er der både skrift og illustrationer, som hjælper til at formidle den her viden omkring stormflod. Og det er det installationen, som vi har co-designet sammen med Vejle og med en masse gode mennesker. Forklarer, den visualiserer simpelthen det her med, at hvis du står her, så har du nogle koder. Hvis der kommer vand ind i byen, og det står så højt, jamen, så står du her og her og her og her. Og det er så 2030-scenariet, hvis det er, at det går for grueligt galt. Og det kan folk lige pludselig forstå simpelthen. Det går over hovedet på mig, eller det går over hovedet på lille Peter. Så vi havde møder med en biolog, der blandt andet arbejdede med projekt Sund Vejle Fjord, som handlede om, at for at undgå, at vandet presser sig ind mod byen og på den måde få vandstanden til at stige, så skal man også arbejde under vandets overflade med tang og med vandplanter og med store stenrev osv. Alt, der kan virke som bølgebrydere. Så vi var ude og være med på opdagelser, når der blev plantet tang, og havde møder med forskellige mennesker, der havde den her specialviden omkring, hvordan fjorden havde det, og hvad de fremtidige løsninger skulle være i forhold til stormflodsproblematikken. Vi har også haft kontakt med Økolariet. Vi har ligesom trukket på alle de lokale forankringer og lokale kræfter, der er, til ligesom at finde ud af, hvordan laver vi det bedst. Så der skulle vi jo også forstå, hvordan arbejder de normalt med netop at fange folks interesse i alle aldre. Så viden, og så en idé om, hvordan vi omsætter den viden til en eller anden form for installation, noget design, som tiltrækker folk. Og når de så er ligesom draget mod installationen, hvordan får vi så formidlet det med ord? At det er en problematik, der er relevant for os alle sammen, og den har konsekvenser for os alle sammen. Men vi har faktisk også alle sammen en rolle at spille i det her. Jeg tror, det er vigtigt, at når man som kommune eller som institution gerne vil ændre noget, eller ønsker at oplyse borgerne omkring noget og inddrage dem i en proces, at man så også tænker over, at man bliver nødt til at kommunikere på mange forskellige måder og igennem mange forskellige medier. Fordi der er mange forskellige måder at være i verden på, og der er mange forskellige sprog, der passer til forskellige mennesker. Jeg har valgt at arbejde meget poetisk med det. Værket har flere fysiske spor, som fletter sig sammen med et digitalt spor. En hjemmeside, som hedder Skurestriber og randzoner.dk. Jeg har lavet et flydende tekstværk, som flyder på Vejle Fjord, med teksten, jeg er allerede flydende. Jeg har sat 8 billeder op langs Vejle Fjord, Tirsbæk Strandvej,
med titlen Havet gav mig drømmene. Og så har jeg bidraget med 3 forskellige skulpturer eller skulpturgrupper til Archilabs installation ude på Havnepladsen. Det er nødvendigt, at vi er i stand til at skabe nogle nye fortællinger, som ikke tager udgangspunkt i det her skræmmescenarie og i det her med, at vi nødvendigvis ser vandet som noget farligt. Give det en mere poetisk eller abstrakt rum, som gør, at man måske kan gå ind i det som beskuer, som borger i Vejle på en ny måde. Og måske lige så langsomt acceptere, at landskabet ændrer sig omkring vandet, og det vil det gøre i lang tid, og landskabet er levende omkring os. Ingeniørerne ser måske et problem her. Vandet kommer ind fra fjorden, bare for at tage det problem. Vi sætter en mur. Det løser problemet. Det er funktionelt. Det er hurtigt. Men hvad er det en mur også, der står, når man tænker bare på ordet mur, så er det noget, der adskiller, så er det noget, der segregerer, så er det noget, der skiller folk. Her i det her tilfælde skiller selvfølgelig vandet fra byen. Men der er det som arkitekt, eller mange arkitekter i hvert fald, kan gå ind og finde nye måder på, hvordan det ikke bare er en mur, men det fungerer på samme måde som en mur, men det er noget, der er andet end en mur, der er mere spiseligt, der harmonerer bedre med kanten, vandkanten eller på anden måde. Og det er derfor, jeg tror, det er vigtigt, at man ikke bare kun ser dem, der kan løse problemet teknisk, men man også får tænkt de store rammer og de store visioner ind, så der er mere herlighedsværdi i realiteten i slutproduktet. Jeg håber, at mine værker de kan styrke vores forhold til vandet og skabe en ny kontakt til vandet. Og måske også lære at holde af kanten, lære at holde af det landskab, som er i konstant forandring, og værdsætte det som, at det er en værdi, at det kan ændre sig, og det vil ændre sig. Jeg tror, at det har en effekt, men selvfølgelig så kan man også være bekymret for, hvor lang tid det skal tage. Men sådan et tiltag som det her i Vejle er afgjort en måde at komme det et skridt nærmere. Vejles identitet ligger jo i vandet. Altså den måde byen griber omkring fjorden på, det liv, der er på og i vandet, og den opmærksomhed, der er omkring vandet. Så det skal være en kvalitet i fremtiden, og ikke noget, vi bare skal bygge en mur op om og forhindre kommer ind. Hvis det kommer ind i byen, så skal det være en kvalitet at bidrage til byliv og til livskvalitet.